velkommen til min sidste afsnit af den her serie. Jeg håber, I synes, det har været hyggeligt at se, hvad jeg har at byde på. Jeg har ikke været så god til at forberede de her videoer, så det er også derfor, at nogle af dem bliver sådan lidt hurtige, korte, måske lidt mærkelige videoer, men så har jeg prøvet det, kan man sige, og så ved jeg til næste gang, at jeg skal være meget bedre til at forberede de her påskevideoer. Og næste år, der tænker jeg, at jeg igen skal lave en påskeserie. Jeg skal bare have lidt bedre styr på, hvordan jeg laver en bedre intro for eksempel, og være bedre til at forberede mine videoer. Så I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I godt kunne tænke at se til næste gang. Og i dag, der skal Oliver og jeg spise påskefrokost. Og jeg vil lige finde tingene frem, og så vil jeg sådan lige snakke lidt omkring, hvad jeg gør. Og får jeg også lidt endnu en madvideo, lidt anderledes, men så er der i gang, fordi jeg har været lidt lost omkring de her madvideoer. Hvad jeg skulle filme, og hvordan jeg skulle filme det, fordi jeg prøver så vidt muligt at filme mit kamera, men jeg har ikke helt kunne finde ud af, hvor det skulle stå henne, så lige nu filmer jeg med min mobil, og så skal jeg nok prøve at blive bedre til at finde ud af med mit kamera, hvordan det vil lades. Men jeg vil lige finde tingene frem. Jeg har lige valgt kameraet om, så det er lidt bedre at vise jer. Vi har æg til forret, samt sild til Oliver, det er almindelig sild. Og karrysild til mig. Så har vi med remoulade og fiskefiléer, som bare skal på panden, og champignoner til Oliver. Så jeg vil lige starte med at vaske mine hænder, og så vil jeg så fylde vand i den her, så jeg kan koge æggene, og så vil jeg sådan lige prøve at danne et overblik over, hvordan vi skal have anrettet det her. Sådan ser vores forret ud. Det er flyt med laks. Og så har jeg lige fået kogt æg. Lidt mange, men så er der til frokost dagen efter. Så er vi klar til forretten. Så skal jeg til at lave en fiskefrikadelle med remoulade, og så får Oliver fiskefilet. Jeg håber, I kunne lide den her video, hvor jeg sådan lidt fortæller om, hvad vi spiser til påskefrokost for eksempel. Og I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I har nogle gode idéer til, hvad jeg skal filme til den påskeserie. Men jeg håber, I har haft en fantastisk påske, og så ses vi selvfølgelig snart igen. Hej hej!